Som kristne er det vigtigt, at vi samarbejder om mest muligt. Og selvom der stadigvæk er forskel imellem, og så er der også rigtig mange ting, der forener, og vi har også mange fælles udfordringer, også på mediefronten. Så derfor er det godt, at vi kan samarbejde med andre, der har samme mål. At vi kan trække på KLF's kompetencer og ressourcer, og at vi også, fordi KLF er en stor organisation, også kan nå videre ud. Og udover det så, at vi som kristne kan manifestere noget i fællesskab over for det danske samfund. Det er en kendsgerning og en glædelig kendsgerning, at religion inden for de sidste årtier kom til at fylde mere i medierne, efter at det i mange år var nærmest tabu. Men religion fylder rigtig meget, altså på godt og ondt, på godt i den forstand, at medierne og mange andre er klar over, at religion betyder meget for mange mennesker. Med hensyn til dækningen, så er der rigtig mange gode, objektive fremstillinger af, hvad religion er og hvad det betyder. Men det sker også ofte, at der kommer fordomme til udtryk, og så meget uvidenhed. Så udover at vi også på mediefronten skal være proaktive og komme ud med det, vi synes er vigtigt, så er det også nødvendigt ofte at komme med korrektioner. Men ellers generelt er medierne noget, vi som kristne skal gøre brug af. Kristendommen har jo altid benyttet, hvad der stod til rådighed for at få udbredt det glade budskab. Bare sådan noget som opfindelsen af bogtrykkerkunsten var jo revolutionerende for mulighederne for at få det glade budskab udbredt. Sådan er det også med nutidens medier, både de klassiske og de mere avancerede. Der skal vi virkelig satse på at nå ud til de mennesker, der netop bruger de medier.